Og prøver du bare at komme lidt tilbage igen. Men brug lidt tid igen. Tænk i din opstilling. Sidde. Ja. Sidde. Tænke takten. Ja. Ja. Op og sid, op og sid, op og sid. Hold ham til hånden. Hold ham til hånden. Hold ham til hånden. Ja, møder du op og trykker. Møder du lidt op og trykker. Kom. Mød op og trykke. Takten med. Kom. Ja. Takten med. Ja. Nu mister du det hele, ikke også? Koncentrer dig. Spændstig. Kom. Ja. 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 Sådan der, ja. Der sidder du. Der støtter du op, og så trykker du, ikke? Lige præcis. Godt. Ja. Prøv du komme en gang til. Igen tænke takten med tilbage. Hold ham spændstig fremme til hånden. Ja, sid. Og du skal føle, du sidder og bomber. Du skal føle, du sidder og bomber. Ja, ja, ja. Pisken lidt på, når han går i hånden. Men bare roligt. Rette ham tilbage. Prøv nu igen at se, om du kan bruge flere skridt på at få ham ordentligt, ikke også? I stedet for, at du kommer til at presse for meget. Det er ikke fordi, det ikke skal være hårdt. Bare pas på, at du ikke vil presse ham ind i det. Tænke takten. Ja, ja. Rigtigt, du gør. Ja, rigtigt, du gør. Tænke takten, sidde. Og lidt for meget. Bliver du slap igen, ikke også? Og tænker du samling i stedet for dig. Tænke, hesten skal være korrekt. Du skal være korrekt. Den skal være fremme til hånden. Du skal sidde. Ja, sidde, sidde. Ja, lad ham vente først, nemlig. Lad ham vente først. Ja. Ja, og der presser du ham lidt igen. Støt for til, og dask lidt til ham i skænklen. Kom. Ja. Godt. Sidder, sidder. Pisken lidt på, kom. Kom, kom. Pisken lidt på, kom. Kom, kom. Bliv ved. Ikke for meget i hånden. Bare pisken. Pisken på, kom. Kom. Ja, ja, nemlig. Og skridt.